Så er julen kommet til Ishøj, og det første juletræ kan allerede købes hos gartneriet på Tostrup Valbyvej. De første julearrangementer er også allerede blevet afholdt. Ishøj Bibliotek indbød i lørdags til juleklip af genbrugsmateriale. Genbrugsjule, det er, hvor vi laver julepynt af ting, vi alligevel vi har smidt ud. Mange af materialerne er fra køkkenet, og det er blandt andet kaffefilter, som man kan male med kaffe, så de ser gamle ud. Og så er det gamle børnebøger, det er frimærker, det er mellemlægspapir, som vi laver krammerhus af. Kuverter. I stedet for at smide dem ud, så bruger vi vrangen, som tit er køn. Vi bruger sukker til glimmer. Og så har vi lidt frimærker lige til at pynte det lidt op med. Eller vi laver også kalenderlys. Og det er egentlig et helt almindeligt lys, som børnene skraver en tallene eller mønster, eller hvad de vil, med en kuglepen eller hvad de har. Det skal ikke være indviklet og kompliceret, det skal bare være, hvad man lige har. Som sløjfer og bånd til nogle af krammerhus og hjerterne, der bruger jeg også fra gamle nylonstrømper, som jeg klipper i strimler og binder som sløjfer, det ser også sødt ud. Og børnene har ingen blokeringer i forhold til materialer. Voksne, de er sådan positivt overrasket, og det er jo dejligt, men børnene er ikke. Altså, det er det dejlige ved børn. De går bare til det, og de ser mulighederne. Og de giver mig faktisk også nye idéer, børnene. På Ishøj Bygade blev det første julemarked åbnet i weekenden hos Kartoffelhandler Nyhus. Det er vores lokale julemarked. Startet med den bagtanke at skabe noget positivt synergieffekt til, at min mand støjer lidt med sin kartoffelvirksomhed. Så var vi fire veninder, der slog os sammen, og man manglede brusen her efter den lukkede. Der var flere ældre mennesker, der gerne ville have et sted, hvor man lige kunne hilse på hinanden op til jul, og ønske en anden god jul, og måske finde en sjov lille juledekoration. Der er ikke nogen af os, der gør det for at skabe en forretning. Vi gør det, fordi det er en hobby, vi synes, der er sjov. Datoen har vi valgt ud fra, at vi ved, at Bredkærgård holder altid i forbindelse med den første søndag i advent. Og der har vi valgt, vi vil ikke gå ind og konflikte med deres, og jeg ved, Kærebo og diverse andre har også arrangementer. Og den her dato, den var ledig, og den valgte vi det femte år, at vi holder, og vi har altid holdt den her weekend. I den kommende weekend er der julemarked på Aktivitetscenteret Kærebo. Det er lørdag den 1. december fra kl. 10 til 15. Der er også julestue på Bredkærgård. Lørdag den 1. december fra kl. 12 til 16 og søndag den 2. december fra kl. 10 til 16.